Hej, mit navn er Jan Sørensen. Du har formentlig lige været i gang med at arbejde med projektet, hvor du skulle hjælpe en regering med at kende forskel på dens indbyggere, om det var Anders Sand eller Fedtmule efterkommere, ved hjælp af nærmeste naboer, hvor du selv har siddet og lavet en masse beregninger. Det er selvfølgelig ikke meningen, at man i længden selv skal lave de her beregninger. Det skal selvfølgelig have computeren til at gøre mere automatisk. Og i den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du forholdsvis let kan genskabe de samme beregninger, du lige har lavet i det program, der hedder Orange Data Mining, og måske senere få lyst til at gøre noget tilsvarende med nogle større datasæt. Lad os lige prøve at se på, hvordan får vi fat i programmet Orange Data Mining, og hvilke data kræver det, at du har. Orange Data Mining, hvis du lige googler Orange Data Mining, så kommer du ind på deres side, der ser sådan her ud, og herfra kan du downloade programmet, som heldigvis er gratis. Inden du går i gang med at bruge programmet, skal du lige sikre dig, at du har de nødvendige data, og dem skal vi bruge i 2 Excel-filer. Du skal have dine træningsdata, der for eksempel kan sådan her ud, altså hvor du til hver fodareal og højde, de 2 features, har angivet, hvad er targetværdien. Og tilsvarende skal du i en anden fil have dine testdata her på samme vis. Når du har downloadet programmet og har installeret det, og har de her 2 filer klar, så åbner du Orange, og det ser sådan her ud. Vi skal have lavet noget nyt, så vi vælger New. Så kører jeg lige ned til det, der skal være hjernen i vores program her, vores behandling af data her. Det er det, der hedder Test and Score. Så vi tager og trækker Test and Score ind i midten her. Test and Score skal bruge 3 ting. Den skal bruge data, træningsdataene, skal bruge testdata, og skal bruge det, som programmet kalder en learner. Og her skal vi så fortælle den, at det er k-nearest neighbors, den skal bruge. Så først skal vi altså have vores træningsdata ind. Det gør vi ved hjælp af fil. Trækker fil ind her. Kan eventuelt lige omnavngive den til træningsdata. Det er ikke nødvendigt, men det er en mulighed at gøre det. Dobbeltklikker på den. Vælger her. Har jeg allerede valgt den. Her har jeg mine filer. Vælger træningsdata. Fint. Så skal jeg lige kigge hernede og sikre mig targetværdi. Hvis der ikke allerede her står target under roll, skal du lige klikke på den og vælge target. Og tilsvarende skal de på de 2 andre stå feature. Så tager vi lige sådan her. Så trækker vi de her data over til Test and Score. Nu har Test and Score fået at vide, hvilke data er det, den skal arbejde på. Vi skal også have testdataene, så du har den træningsdata, skal vi også have testdata. På samme måde her. Testdata, og nu giver den lige, så jeg kan huske, hvad der er hvad. Klikker på den. Sørg for at vælge den rigtige fil. Testdata her. Igen sikrer lige, at target og feature er sat rigtigt i forhold til de 3 variabler, vi har her. Lukker her og trækker den herover. Og du kan se på linjen kommer nu til at stå testdata. Det vi så mangler, det er at fortælle dig, at det er k-nearest neighbors. Der skal vi have fat i det, der hedder model. Vi kan se, at der er mange forskellige modeller. Også nogle af dem, som vi behandler i lidt mere avanceret materiale på vores side, og måske senere kunne få lyst til at lære noget om. Men lige nu er det k-nearest neighbors. K-nærmeste naboer. Trækker den ind. Trækker den ind dertil. Og den har nu, Test and Score har nu fået sin learner. Så lige dobbeltklikker på k-nearest neighbors, så kan jeg fortælle, hvor mange naboer vil jeg have. Det kan være, at jeg lige starter med at prøve med 4. Sådan der. Nu har jeg sådan set lavet det hele, og jeg kan dobbeltklikke på Test and Score. Når jeg gør det, så er det ikke nødvendigvis meningen, at det skulle være så stort. Laver lige vinduet lidt mindre. Når jeg gør det og kigger her, så kan jeg se, at der er forskellige muligheder herude til venstre. Cross-validation, random sampling, leave one out, test on train data og test on test data. Og det vi vil have den til, det du lige har siddet og gjort selv i hånden sammen med din gruppe, det er test on test data, så klik lige på den. Og så fortæller Orange Test and Score nogle forskellige tal heroppe, som vi formentlig ikke lige helt er klar over, hvad det betyder. Så vi skal lige have tilføjet noget mere, så vi kan se, hvordan er det faktisk, det gik, på en måde, vi faktisk kan forstå. Og det vi lige vil tilføje, og en anden måde at tilføje, end at klikke herude i siden, det er at tage fat her og trække, og så kommer den og siger, hvad vil du have? Og jeg vil faktisk gerne have en confusion matrix. Og så ikke den lige allerede står øverst for dig, så begynder at skrive confusion, så her i feltet, så indskrænker den det. Confusion matrix her, trækker den lige lidt ud. Dobbeltklikker på den. Og så kan vi så se her, at af dem, der faktisk var Anders Sand, blev de 2 af dem prædikteret til Anders Sand. Det var godt. Af dem, der faktisk var Fedtmule, gik det ikke helt så godt. En blev til Anders Sand, og en blev til Fedtmule. Okay. Nå, lad os lige tilføje lidt mere. Vi har sådan set det hele her inde i orden. Lige tilføje lidt mere, så vi faktisk også kan undersøge og se de data, vi har testet ind.
Op under træningsdata kunne det være, at vi faktisk godt lige kunne tænke os at se, hvad dataene var. Tilføje en data table. Dobbeltklik på den. Og det svarer jo til det, vi så over i Excel-arket. Det kunne også være, at vi godt kunne tænke os at lave et punktplot. Og på engelsk hedder det et scatterplot. Så jeg tilføjer et scatterplot her. Jeg trækker det lidt væk. Dobbeltklikker på det. Og så har jeg punktplottet med alle træningsdata. Og det samme kan jeg selvfølgelig gøre nede for testdata. Tilføje et data table. Og tilføje et scatterplot. Sådan der. Fint. Den der confusion matrix, jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide en lille smule mere. Nu kan jeg enten tilføje til test and score, eller til confusion matrix. Jeg vælger det til test and score. Predictions. Predictions siger, hvordan gik det så? Den siger her, jamen den der faktisk var en Anders Sand, blev prædikteret til en Anders Sand, og 100% af de naboer der var, altså alle 4, var Anders Sander. Tilsvarende fedtmule blev prædikteret til fedtmule, og 100% af alle naboerne var fedtmuler. Her er der en Anders Sand, der blev prædikteret til en Anders Sand, fordi 75%, altså 3 af de 4 var Anders Sander, men en af dem var en fedtmule. Og her gør programmet så lidt anderledes end det, du lige gjorde før. Her er der en fedtmule, der bliver prædikteret til en Anders Sand, men 2, altså 50%, det vil sige 2 af de 4 var Anders Sand, og de andre 2 var fedtmule, og det vi arbejdede med før, der sagde vi jo så, at den var uafklaret. Så hvis den er uafklaret, så prædikterer den faktisk til en Anders Sand her, som den første. Så programmet gør det en lille smule anderledes, end du gjorde på den person. Men her kan vi så faktisk gå ind og se mere detaljeret, hvordan gik det for de 4, vi faktisk havde forsøgt at forudsige. Endelig kan vi jo lige prøve under K-Nearest Neighbors at ændre til 3 i stedet for. Og formentlig også det, du fandt ud af, gav det bedste resultat. Så vi ændrer den til 3, så er testen score ændret. Confusion matrix er nu blevet rigtig for alle 4, hvilket jo er dejligt. 2 Anders Sander er blevet prædikteret til Anders Sand. De 2 fedtmuler er blevet prædikteret til fedtmuler. Under predictions, lad os se, hvordan det var gået der. Igen 100%, altså alle 3, 100% alle 3. Her, den Anders Sand her, var de 2 af naboerne Anders Sander, og den ene en fedtmule, og tilsvarende fedtmule her var en af naboerne Anders Sand, og 2 var fedtmuler. Så i det tilfælde her, med det her lille datasæt, var det altså 3 naboer, hvor K-Nearest Neighbors fungerede bedst. Jeg håber, den her video har givet dig lidt smag på, måske også at prøve at bruge programmet Orange, eller i hvert fald at se, at det du har lavet selv i hånden, rent faktisk også er noget, man gør med professionelle programmer på den her måde. Du kan eventuelt prøve at genskabe det, jeg lige har gjort her, for at se, at de resultater, du selv lavede, da du regnede i hånden, faktisk også kan genskabes i Orange, eller måske får du og dit hold, eller du og din klasse, lyst til at undersøge et helt andet og måske større datasæt, og se, hvordan kan Orange så klare det. Jeg håber, du fandt det her interessant, og måske får du også lyst til at se den næste video, jeg har lavet, som handler på at prædiktere direkte i forhold til billeder, i stedet for selv at finde features på. Tak fordi du så med. Hej.